Jeg skal tale lidt om, hvad det har betydet for det danske demokrati, at Danmark har afgivet suverænitet i forbindelse med EU-samarbejdet. Afgivelse af suverænitet forstås som opgivelse af en selvbestemmelsesret, og i forbindelse med EU-samarbejdet forstås det som, at man afgiver suverænitet inden for nogle bestemte områder. Det kan fx være inden for landbrugspolitikken, hvor man afgiver suverænitet i forbindelse med et samarbejde om landbrugstilskud i den europæiske union, hvor det ikke længere er det danske folketing, der afgør, hvordan tilskuddet skal uddeles til danske landmænd, men det er stadig besluttet i fælles EU-regi efter nogle retningslinjer, som er besluttet i fællesskab i EU. Derudover kan man sige, at der også foregår en suverænitetsafgivelse i den forstand, at beslutningerne flyttes længere væk fra den enkelte borger, både geografisk, men også i stedet for at beslutningerne tages kommunalt for eksempel, eller nationalt i et folketing, hvor 20.000 vælgere er repræsenteret af et medlem, så er det i stedet for et Europaparlamentsmedlem, der er repræsenteret af godt 300.000 danske vælgere, som er med til at træffe beslutninger. Dermed rykker beslutningerne længere væk fra den enkelte borger. Der bliver længere mellem borgeren og den repræsentant, som borgeren har valgt, og dermed længere mellem borgeren og beslutningen. Mange vil derfor argumentere for, at man med EU-samarbejdet med beslutninger, der tages i EU, rykker sig nærmere og nærmere et fjerndemokrati i stedet for et nærdemokrati. Og ud fra en traditionalist synspunkt, så er det bestemt afgivelse af suverænitet, at beslutninger træffes længere væk. Netop de årsager, jeg lige nævnte, at beslutninger flyttes længere væk fra den enkelte borger, og borgeren dermed har sværere indflydelse på beslutningen, fordi den der var længere væk, og dårligere indsigt i, hvordan beslutningen bliver truffet, fordi der er længere både geografisk til, hvor beslutningen bliver truffet, men også fordi, at der er en repræsentant, repræsenterer så mange flere borgere, og tilknytningen mellem repræsentanten og den enkelte borger dermed bliver dårligere. Og eksempelvis er forslaget om en ny fælles europæisk patentdomstol et eksempel, hvor det danske justitsministerium har afgjort, at der i forbindelse med, hvis det bliver fuldført, vil være tale om suverænitetsafgivelse ifølge grundloven, og det er derfor, at den sag skal tages op til en folkeafstemning, hvis ikke, da der ikke kan findes et 5/6 flertal i Folketinget. Men man kan så tale om, at demokratiet bliver styrket på andre måder i EU-samarbejdet. Og det handler om, at man med EU-samarbejdet forsøger at få problemstrukturen til få ens beslutningsstruktur til at passe sammen med problemstrukturen. Det vil sige, at i en globaliseret verden, så møder vi nogle andre problemer, som nødvendigvis må håndteres på en anden måde, og det er problemer, som er internationale og som ikke er begrænset af nationale grænser, og det kan være problemer som klimaforandringer eller forurening. Og når problemerne har en anden struktur og en anden størrelse og er grænseoverskridende, så må beslutningsstrukturen nødvendigvis være det samme. Eksempelvis kan vi jo ikke i Danmark tage beslutning om, at der ikke er begrænset forurening på den ene eller den anden måde, hvis forureningen alligevel slipper ind over grænserne fra Sverige, Norge eller Polen og Tyskland. På den måde har vores demokrati jo ingen effektivitet, hvis den beslutning, som vi bestemmer os for i Danmark, egentlig reelt ikke er en løsning på noget problem. Derfor kan man tale om, at man skaber nye beslutningsstrukturer, der er større og bredere og grænseoverskridende, og at man dermed puljer suverænitet sammen til reelt at tage beslutninger, som kan være reelle løsninger på problemer. Som Thøger Seidenfaden argumenterede for en artikel tilbage fra 2000, så er samarbejde en forudsætning for, at problemer kan løses, fordi det er problemer, der skal løses i fællesskab. Og som Nicolas Sarkozy sagde i 2011 i forbindelse med
diskussionen om en fælles europæisk bankunion og et fælles europæisk finanstilsyn, så er Europa et fælles Europa og et europæisk samarbejde ikke mindre suverænitet, men det er mere suverænitet, fordi det giver en større kapacitet til at handle i forbindelse med problemer, som er transnationale. Derudover må man nødvendigvis også kigge på, hvad der er formel magt og hvad er den reelle magt. Som jeg lige simpelthen nævnte før med forurening og med klimaforandringer, så kan der i Danmark ligge en formel magt hos det danske Folketing. Det vil sige, at Folketinget har magten til at lovgive omkring forurening og lovgivning om nedskæring af CO2-udslip. Men den lovgivning vil reelt ikke have nogen betydning, hvis alle vores nabolande eller alle andre lande i verden ikke gør noget ved den problemstilling. Det betyder, at den reelle magt ikke ligger hos det danske Folketing, men den ligger fælles med en masse andre nationalstater. Derfor har den formelle magt, som eventuelt kan ligge hos det danske Folketing, ikke nogen betydning, når man taler om problemer som f.eks. forurening og klimaforandringer. Derfor må man jo se på, hvor den reelle magt ligger hen, og derfor kan man argumentere for, at et samarbejde eller et håndtering i beslutningsprocessen og beslutningsstrukturen nødvendigvis må tilpasses efter, hvordan problemstrukturen er. Et andet eksempel på, hvordan der er forskel på den formelle og den reelle magt, det er for eksempel i Danmarks samarbejde i EU, det økonomiske samarbejde i EU, hvor Danmark har et forhold i forhold til valutasamarbejdet, hvilket lidt sætter Danmark på sidelinjen i forhold til de beslutninger, der kan træffes omkring en eventuel europæisk bankunion. Og fordi vi har det her forbehold, så har vi jo en formel magt hos det danske Folketing og i Danmark, fordi vi har vores egen valuta, men reelt er vi med en fastkurspolitik og med et økonomisk system, hvor vi er afhængige af de andre europæiske lande, de andre banker og så videre i de andre europæiske lande, stadig underlagt de beslutninger, som der bliver truffet af de andre europæiske lande. Så derfor ligger den reelle magt måske i meget lille grad hos det danske Folketing. Så derfor vil en sammenpulning af suverænitet, altså en deltagelse i et samarbejde, hvor Danmark vil have reel indflydelse, måske betyde en reel styrkelse af demokratiet, hvor man ellers måske taler om, at Danmark reelt er sat uden for indflydelse, og så derfor har det nære demokrati reelt ikke nogen betydning, fordi de repræsentanter, der er valgt til danske Folketing, reelt ikke har nogen indflydelse på de beslutninger, der træffes, og som har med den europæiske finanspolitik at gøre.